Så er vi her i Fælledparken. Skal vi ikke sætte os Jo, tak. et øjeblik? Det var da hyggeligt. Det er jo historiske omgivelser, må man sige. Kom du lidt nærmere, Vibeke? Ja, lad os endelig rykke sammen, så vi kan holde varmen her i den her sommer. Andet, ikke? Ja. Ja. Har I været til møder her? Ja, Har du det? Masser. Er det rigtigt? Nej, jeg har været til opera. Det kunne jeg nok også overtales til. Det var faktisk min allerførste ambition, det var, at jeg ville være operasanger. Jeg er født i 1980, så jeg har jo kun levet en ganske kort del af den moderne Europahistorie her. Men uden at antage for meget, så er det vel rigtigt at sige, at I havde stemmeret i 72. Ja, det er frygteligt, man bliver så gammel. Man bliver sgu ikke 97 år uden at det mærkes. Så hvordan stemte I dengang? Jeg stemte sofavælger. Sofavælger? Ja. Er det rigtigt? Men man stemmer uanset, om man går derhen eller ej. Ja. Og så kan man sgu lige så godt stemme på noget, man tror en lille smule på. Hvad synes om? Så det skal du gøre. Hvordan oplever du, at EU har udviklet sig? Synes du, der skal være mere af det, eller er det gået for meget? Eller? Altså, jeg må sige, at jeg er stærk tilhænger af et fælles Europa. Ja. Du ser ikke, at der måske så er en grænse for, hvor meget man kan gøre sammen? Jo mere forskellig man er der så ikke en grænse for, hvor meget man kan lave i Jo, fællesskab? men den vil jeg så hellere se som en midlertidig grænse. Det kan ikke være en dårlig ting, at lande kommunikerer, vel? Nej, det er jeg meget enig i. Spørgsmålet er, hvor meget skal der håndteres i Bruxelles, og hvor meget Ja, skal og man have lov meget til skal man selv at gøre? beholde, ja. Min bekymring er bare, at hvis man presser hårdt på for, at nu skal alting være fælles, så ender man i virkeligheden med at ødelægge det hele, fordi befolkningernes indstilling og adfærd, økonomiske kultur osv. er så forskellige, at det ikke kan lade sig gøre. Jeg tror faktisk, at man var kommet nemmere overens, hvis man ikke havde haft Europaparlamentet. Ja. I ministerrådet, hvor regeringerne mødes, der har man lettere nogle gange ved at finde nogle Og overenskomster. noget pragmatisme, ikke? Ja, lige præcis. Det er vel også lidt med, at der kommer så mange fra andre kontinenter Ja, indvandring. til Europa. Altså især nede i Italien og Grækenland. Ja, der er ikke så mange indvandrere i Østeuropa, må man sige. Nej. Man kunne måske hjælpe bedre alt det, vi nu kalder i nærområderne, men vi gør det jo ikke. Tingene rykker tættere på. Jamen, det er den eneste måde, at det kan blive udryddet på. Ja. For så gør man noget ved det. Så er spørgsmålet, hvad man skal gøre ved det. Det var bedre, hvis man var med til at glatte ud, i stedet for at forstærke. Og jeg mener, at det er bedst at glatte ud ved at hjælpe dem på stedet, hvor de bor. Det er nok også det, jeg abonnerer på. Ja, men jeres abonnement er ikke stort nok, så... Tror du ikke? Nej, I må ryste op med nogle flere penge. Nu må vi se.